Elselskaber investerer nu milliarder i lynhurtige internetforbindelser. Der er tale om en slags digitale motorveje, og de er så hurtige, at de får de nuværende netforbindelser til at minde om cykelstier. Asperup, en lille by, nu med Danmarks hurtigste internetforbindelse. Her bliver de første privatkunder sluttet til. Jamen, det er jo fantastisk. Det går lynhurtigt. Jamen, det kan da godt være, at jeg kommer til at sidde der lidt mere, når nu går lidt hurtigere. En stor del af de danske elselskaber er i øjeblikket ved at lægge fiberbredbånd ned i jorden. En investering på et tocifret milliardbeløb. Fordi det er et forretningsområde, hvor vi regner med, at vi kan tjene penge. I Forbrugerrådet, der er de glade. Vi synes, det er fint, hvis der er nogen, der vil tage konkurrencen op med TDC, sådan at der ligger nogle andre kabler i jorden. Sådan at TDC ikke kan udnytte deres monopolstatus til at forgylde deres aktionærer. To døde og flere blev... I øjeblikket har de en såkaldt 10 megabit forbindelse i Asperup. Lige nu der sender vi 10 megabit ud til vores kunder. Vi skruer faktisk ned på 10 megabit. Den ligger naturligt på 100, og vi kan skrue den op på flere gigabit. Forbindelsen, som den, de har fået i Asperup, er så hurtig, at det vil ændre den måde, vi bruger computeren på, vurderer eksperter. I fremtiden vil fjernsyn og computer smelte sammen til ét. Det hele vil gå over nettet. Og af nogle af de store ændringer i dagligdagen kan nævnes et ubegrænset antal af tv-kanaler, leje af spillefilm direkte over nettet. Telefonien vil også ændre sig. Der vil nemlig komme telefonsamtaler med et videobillede i en kvalitet, der er mindst lige så høj som det tv, du sidder og kigger på lige nu. Og endelig en hel masse ting, der overhovedet ikke er tænkt på endnu. I første omgang tiltaler det at lege film direkte over nettet Henrik og Kirsten mest. Det er meget let at kan sidde herhjemme bare og vælge. Filmene de bliver interessante nu, for det tog for lang tid at hente det før. Slut med videobutikken. Næsten. For der er nemlig stadigvæk noget, nettet ikke kan. Ja, det er svært at få chips og cola over nettet. Over 30 af de i alt 120 danske elselskaber er i gang med at lægge bredbånd ud til deres kunder. Og nu dagens finansnyheder fra Samuel Rang.